Velkommen til Øens TV. Vi har et helt specielt program i dag, fordi vi er herinde i det her hus, hvor Henning Køje boede, når han ikke boede på Christiansø. Henning Køje er jo en legende, som døde for 20 år siden, men han har efterladt sig både en masse fantastiske malerier, men også viser og sange, som er værd at høre igen. Nogle af dem har været gemt lidt væk og glemt, men der er nu nogle gode mennesker, der har fundet dem frem, og det der er kommet en bog og en CD ud af. Og Grete Kusk, som er Henning Køjes enke, hun har været med til at finde viserne, og hun har inviteret os indenfor, hvor der også er et par andre aktører med. Vi er nu bænket i den hyggelige stue i Gudhjem her hos Grete Kusk, hvor Henning Køje også selv har været og spillet og levet. Og vi er så heldige, at vi har hele tre gæster, som er involveret i det her projekt med Henning Køjes viser. Der er både bog og der er CD indlagt. Og vi har fra den her side Fritz Madsen fra Årsdale, og det er dig, der er idémanden faktisk, der startede det hele, men nu spiller jeg også harmonika og er dybt involveret i sangene. Mm-hmm. Så er vi hos Grete Kusk, og Grete er her selv. Grete, som har været gift med Henning Køje i mange år, og som administrerer hans værker, både hans malerier og hans sange, og som har lagt et stort stykke arbejde i at finde sangen her til den her bog og den her CD. Og så har vi også fået Michael Harris på besøg, og Michael synger faktisk på halvdelen af sangene på CD'en. Velkommen til alle tre. Nej, tak. Tak skal du have. Og Fritz, hvordan kom du lige på den idé her, at det skulle være nu, her 20 år efter Henning Køje er død? Ja, lige nu. Altså, det er ikke noget, jeg fandt på lige nu, fordi det er noget, jeg har gået og tænkt over i flere år. Jeg synes, det er synd, at der, jeg vidste, der lå en skat, og hvor stor, at skatten var så stor, det vidste jeg så ikke på det tidspunkt, men jeg vidste, der lå en skat, som jeg synes var for lidt fremme. Så jeg har gået flere år og tænkt, at det skulle mig egentlig. Men så for et godt års tid siden, så synes jeg, nu er det nu. Og så kontaktede jeg Grete og spurgte om, hvad hun ville sige til, hvis jeg gik i gang med det. Og når nu at du siger, at det har du tænkt på i mange år, så er det jo også fordi, du selv har spillet harmonika næsten hele livet, og du spiller jo flittigt til øballer over på Christiansø, hvor Henning Køje har boet også det meste af sit liv. Han har både boet på Christiansø og her i Gudhjem. Så du har jo selv selvfølgelig spillet sammen med Henning, og du har spillet nogle af hans sange også, ikke? Ja. Så der er jo nok mange, i hvert fald af den ældre generation, de kender Ud på flisen Karoline og De halve abers paradis. Det er jo begge to var store hits engang. Ja, de kører stadig. Den grad, ja. Men der er jo dukket en hel masse sange op her. Der er 20 sange på den her CD, og der er både tekster og der er noder i bogen. Så du tænkte, vi skal nok have en musiker mere. Og hvem blev det så? Ja, det blev til et helt kapel. Et ensemble. Nu tænker jeg, at jeg går lige tilbage til starten. Men kontaktede Mogens Dam. Og tænkte, hvis det kunne være fedt, hvis han ville være med. Fordi han er så kompetent, og han er dygtig, og han har også nogle kontakter til andre musikere. Så og være med til at arrangere noget af den musik, fordi hvis vi skulle have flere på den, så skulle vi have nogle flere musikere til. Og han sagde straks, det kunne jeg godt. Han godt tænke sig at være med på. Så han var med fra start. Så skulle vi være fat i dem. Vi skulle have fat i nogle sange. Men først så tror jeg, vi fik fat i Grete og fandt ud af, hvor meget der var. Altså af viser, og så fandt vi også ud af, at det er ikke nok med at lave musik, vi bliver nødt til at lave altså en bog også, fordi de skal kunne læse de her viser også, som der er ingen, der kender. Så kontaktede vi ellers Hans Ask, som sagde ja. Nu stopper vi lige, fordi vi skal lige tilbage til, at du og Mogens, I aftaler sådan noget med Grete. Ja. Og det var den 1. april? Det var den 1. april for i år. Altså i 2016. Ja. Og det er hans fødselsdag den 1. april, så det var jo den grad en... Det var besynderligt. En velvalgt dato. Og det var ikke engang planlagt, vel? At det var tilfælde, at... Altså, jeg ringede til Grete, og så synes jeg, altså, jeg havde plads i kalenderen først, og sagde, det har jeg også, og jeg synes, det er en god dato.
fordi det er hendes fødselsdag. Det var næsten som et lille tegn, ja, at det skulle blive til noget godt, det her. Mm-hmm. Og så kommer du og Mogens Dam til møde med Grete. Og du har jo tekster og bøger og alting liggende fra Henning, som du har været gift med i siden. Vi giftede os i 1978, men vi kendte hinanden faktisk i 25 år, så vi kunne egentlig godt have holdt sølvbryllup. Men jeg ligger inde med Hennings produktion af viser. Og da Fritz og Mogens kom, så dykkede jeg jo ned, og det handlede om, det var jo at finde viser, hvortil der var skrevet melodier. Jeg har også nogle liggende, som ikke har melodier, men det projekt her krævede jo, at der skulle være melodier. Så, og vi blev enige om, det var meget enkelt i virkeligheden, for der var de 20 med melodier. Så det blev de 20. Og de er jo så taget under kærlig behandling, både af Fritz, men også af Mogens, som har justeret noderne. Altså, nogle af noderne var meget sådan enkelt og egentlig primitivt skrevet ud, men Mogens har bearbejdet det, også tror jeg lidt sammen med nogle af de andre musikere undervejs. Jeg tror, det har været et meget fint samarbejde, det er mit indtryk i hvert fald. Og alle noderne er jo til alle viserne, og der er også becifringer på. Det er Fritz, der har skrevet noderne ud, så de er let læselige, og becifringer, der har Mogens Dam nok været meget involveret i, vil jeg tro. Ja. Og så skal I videre derfra. Ja, så skal vi have nogle musikere på. Vi kan godt have en violinist på, og vi tænkte på Hans Asgaard begge to med det samme, og jeg kontaktede Hans, og han sagde, ja, det synes han lidt vildt spændende, det kunne han godt. Og hvem er Hans Asgaard? Hans Asgaard, jamen han er nu pensioneret skolelærer og bor oppe i Tegn, og er kendt og spiller alt muligt klassisk musik, spiller i den grad spillemandsmusik, og ja, han kan det hele på en violin. Rigtig dygtig. Og det kan man også høre på pladen. Ja. Fordi, og han har også været rigtig meget med ind og arrangere musikken undervejs. Og så skulle vi have en klarinettist. Der snakkede først med Ebbe Thorsen, men han skulle opereres for en springfinger undervejs, så han ville melde fra. En hvad, siger du? En springfinger. Ja. Så han måtte melde fra igen, og så fik vi så Michael Hammerlund, som så straks sagde, jamen det ville han også gerne være med til. Så. Ja. Og Michael bor jo lige her. Ja, han bor lige herhenne. Her om hjørnet næsten, ja. Og vi skulle have nogle trommer med ham. Mogens Lund, han sagde også straks ja. Erik Lindblad på bas, han sagde også straks ja. Og han er også en gammel mister kultur i kommunen. Ja, og ja. Jens Vest, også i den grad en guitarist, som er dygtig, han sagde også straks ja. Og det er jo, Jens er jo, det er jo en, som du spiller med til hverdag, han har sagt. Han spiller med i andre sammenhæng, ja. Jeg spiller også med Hans op i musiklaget. Ja. Så var musikerne på plads, ja. Men da det viser, så skal der være nogen til at synge det. Ja, det var lidt svært, fordi så sagde vi, at vi skal have nogen, som kan fortælle en historie samtidig med, de har en god stemme. Og så kom jeg i tanke om, at jeg havde været i kapellet dengang, at vi lavede Styrman Carlsens Flammer nede i Svanike. Og der synes jeg, at Michael han gjorde det så fremragende. Så jeg tænkte, selvom han ikke bor på Bornholm længere, så ved jeg, at han kommer jo i Svanike, hvor han har sommerhus. Så tænkte jeg, kan jeg vidste, at han var frisk på det? Jeg ringede, og han, ja, det var det samme positive svar, som jeg havde fået alle de andre steder. Lige med det samme. Gerne, ja. Og så er der nogle viser, som skal synge til en kvinde. Og der havde jeg flere sådan forslag fremme, men jeg havde oplevet Nicoline Rosengren Munch op i Sandvig-revyen, hvor jeg synes, hun i den grad fortalte en historie med, som også havde en god stemme. Så jeg ringte til hende, og hun er jo så ung, så hun kendte jo hverken Køje, eller mig, eller Mogens, eller nogen som helst. Men hun synes, det var interessant, og det ville hun da meget gerne høre. Hun har aldrig hørt hverken Nej, på flisen, eller... Nej, og Christiansø kommer ikke på, fordi hun kan ikke lide frøer. Nej, det er svært at undgå det over. Ja. Ja. Men hun vil godt være med, og fint. Og så synes vi skulle lige have en stemme mere. Jeg skal lige høre, men Nicoline, hvad laver hun ellers? Altså, ja, hun har en frisørsalon oppe i Erlinge, så det er også... Så det med sangen, det er sådan en fritidsbeskæftigelse? Ja, fritidsbeskæftigelse. Og så en, som ikke har en som fritidsbeskæftigelse, det er sådan en tredje stemme, og vi vil godt have en mandstemme mere, og der kontakter vi så
David Næstved, som er kirkesanger i Kirkeby, og som har en bas stemme. Og det synes vi, det kunne være flot, at der var så tre forskellige klange på stemmerne. Så vi fik de tre til at synge hver deres viser. Der er et lille billede her i bogen af jer alle sammen. Det var lidt af et orkester forsamlet. Ja, der var vi 10 mand i ensemble. Michael, hvad tænkte du, da du fik den opringning? Jeg synes, det var en helt vildt sjov idé. Og jeg kendte en enkelt sang fra Henning Køjes repertoire. Og det var ud på Flisen Karoline, som vi havde haft med i Styrmand Carlsens Flammer. Som jeg synes er en fantastisk humørfyldt skæg sang. Så derfor tænkte jeg, at det var oplagt. Så jeg var helt med på ideen. Men Styrmand Carlsens Flammer, det var helt tilbage i 98? Det var tilbage i 98, ja. Og jeg kan huske, vi kender jo hinanden, vores sønner er født det år. Og så blev de passet sammen, og jeg kan huske, at jeg kørte i bil med dine døtre. Ja. Og så sagde jeg, nej, tænk at din far han synger så godt, det vidste jeg ikke. Og så kom det sådan lakonisk på bagsædet, nej, det vidste jeg heller ikke. Fordi du er jo heller ikke professionel sanger. Hvad er det, du laver til daglig? Jeg har en virksomhed, der arbejder med kompetenceudvikling inden for sundhedsvæsenet. Blandt andet kurser fra ledere og medarbejdere på hospitaler. Men du er journalist og har også været informationschef herovre. Ja. Men det der med at synge, altså, du kommer jo fra en skuespillerfamilie, ikke? Ja. Din far kan vi jo godt, det er jo ikke nogen hemmelighed, det er Preben Heis, og din mor Bente Heis, og du har også nogle brødre, som også arbejder i branchen. Ja, nogle af dem. Der er en i Udenrigsministeriet, og så er der en, der er skuespiller og instruktør. Men jeg har jo tilbage i min ungdom sunget i kor. Ja. I mange, mange år. Og så begyndte jeg jo at arbejde som cabaret-skuespiller efter min gymnasietid. Der havde jeg 5-6 år, hvor jeg rejste land og rige rundt og sang og spillede. Så derfor er det ikke fremmed for mig. Hvad spiller du? Jeg spiller klaver. Ja? Ja. Og hvad var det for en type cabaret, I rejste rundt med? Det var vores egne tekster og min egen musik, som jeg skrev. Ja. Så det er ikke helt fremmed for mig. Og I optrådte også inde i København? Inde på forskellige steder i København, men over hele landet. Ja. Men så kom du med i den der Styrmand Carlsens Flammer der, men det var jo også sådan lidt af et tilfælde, ikke? Altså, du havde jo travlt her med familie og nyt job. Fuldstændig tilfælde. Jeg sagde faktisk nej til at være med. Ja. Og så formanden for Svanekaraktøren sagde, hvis vi laver det næste år, vil du så være med? Og så sagde jeg, ja, hvis det bliver næste år, så er det okay. Og så blev det så til noget. Jeg havde ikke regnet med, at det blev til noget, så derfor skubbede jeg lidt til hjørnet. Og så blev det så til noget. Og så var jeg med der. Jeg mener, vi skulle spille 3 eller 4 forestillinger, og vi nåede med at spille 21 forestillinger med Styrmand Carlsens Flammer. Hold da op, fordi I spillede både, jeg kan huske, jeg var inde og se jer i Rønne, for der var udsolgt i Svend, ikke? Ja, det var helt vildt dengang. Ja. Hvad så siden? Har du sunget siden dengang sådan offentligt? Nej. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Så da Fritz ringede, så udover at jeg var med på ideen, og jeg synes, det var rigtig sjovt, så var det også lige noget med at få sunget stemmen op, ikke? Ja. Og få forberedt sig. Og Grete, da Fritz ringede til dig og sagde, kan vi finde nogle viser, der også har musik, og måske også nogle, der ikke er kendt i forvejen, hvad tænkte du da? Jeg bliver glad. Også fordi jeg faktisk fra forskellige sider var blevet opfordret til at få fremført Hennings viser. Men det var sådan en uoverkommelig proces, synes jeg. For så skulle man jo ud og finde musik, og jeg lagde det på hylden ganske enkelt. Men fakta er, at flere har opfordret mig til at lancere Hennings viser. Så jeg blev rigtig glad, da Fritz ringede, og jeg kender jo Fritz fra Christiansø. Og den flok, han har samlet omkring viseudgivelsen der, synes jeg er rigtig god, og jeg synes, det er også tankevækkende, at man her på Bornholm kan fremskaffe så dygtige amatørmusikere. Og det meget mærkelige er jo også, at en del af dem faktisk har kendt Henning. Det synes jeg også var rigtig hyggeligt. Ja. Og også har haft kendskab til Christiansø og til det liv, der nu leves der. Michael, du har jo ikke sådan været så meget på Christiansø, men har du også mødt Henning? Ja, det har jeg faktisk. For jeg har mødt Henning Køje, da jeg var
på Christiansø første gang i 1967, hvor vi boede på Ravelinen, og hvor vi var til bal på månen, og det gjorde et kæmpe indtryk på, fordi stemningen på månen og harmonikaspillet og sådan, det var helt nyt for mig. Og det er noget, der står helt lysende klart i min kundekommelse. Det var selvom, meget, meget selvom sjovt. Du var lille. Selvom jeg var lille. Ja, ja. Mm. Så der er ingen tvivl om, at fantastisk stemning og fantastisk harmonikaspiller. Det er jo en, det er jo en, en bestemt stil, og nu når den færdige ligger der, Grete, hvad synes du så om resultatet? Jeg synes, resultatet er strålende. Og det rigtig gode ved Hennings viser er jo, at de er så forskellige. Musikstykkerne er jo spredt vidt. Det er jo polka, og det er tango, og der begiver en rytme og vals. Så det er egentlig en meget forskellig artet CD, der er kommet ud af det. Og nu har jeg hørt den en del gange, og jeg synes, den holder. Det var også tre meget forskellige sanger, ikke? Det er det også. Ja. Det gør også, at den ikke bliver ensformig. Ja. Jeg synes, den er meget varieret, selvfølgelig på grund af aviserne og melodierne, men også på grund af de tre sangere, som man har valgt. Ja, det er da et spændende projekt også, fordi det er så forskelligt, som du siger. Der er I bare tåbelignende valsesange, og så er der over i den anden, der er sådan noget slagersange, melodiske, humoristiske slagersange, og noget, der er meget smukt og poetisk. Mm. Så han spænder meget, meget vidt. Vi bliver nødt til at høre en sang. Mm. Så hvad synes I, vi skulle starte med? Østersøvalsen? Østersøvalsen er jo virkelig en hyldest til Christiansø og til havet omkring, som betyder så meget for hende. Så. Vi kan jo lige sige, inden I har jo lovet, og at du spiller Michael Synger, at vi kan jo lige sige, at i bogen er der ud over teksterne, så er der faktisk også et lille forord til alle sangene, og mange af dem har Henning faktisk skrevet selv. Mm. Og Østersøvalsen har et temmelig langt forord, så det skal jeg nok lade være med at... Nu må I selv læse, når I får fat i bogen. Men altså, Henning blev inspireret til Østersøvalsen, da han fiskede med Alfred på Fionia på Christiansø. Og det var, jeg tror, det var i 1954. Han var ansat ombord, og de havde store fangster. 50 tons, har jeg læst. Det var rigtigt, det var dage dengang. Ja. Ja. Men... Når de lå der på havet, så har motoren i en båd jo en bestemt rytme. Og det er egentlig den rytme, som ligger som bund i Østersøvalsen. Og Henning har det jo sådan, han elskede jo ord, og elskede at jonglere med ord. Men når den hedder Østersøvalsen, så er det jo fordi en båd egentlig danser på havet. Og i Østersøvalsen, der får man meget, meget tydeligt indtryk af, når havet ligger blidt, roligt, blankt, men også når det blæser op til storm, og det er svært at være på havet på en fiskekutter. Der er en levende beskrivelse i foråret, når, sådan, hvordan, når vandet fosser ind over og slår på ruden. Men i selve sangen, der er jo også skælmeri og romantik, ikke? Fordi den dejlige Ellen, den fortryllende Ellen, hun, der bliver banket på ruden. Ikke? Der er sådan noget digidak. Hvad er det, du synger? 3/4 takt. Ja. Skal vi ikke høre den? Jo, det synes jeg. Ja. Her er vi igen, vi har penge på lommen, og her tager vente og leve af en kaj. Vi har stampet et døgn med en kugle i fjeset, men kursen var fin, og jeg stiger mod dig. Så kort som et nu, det er en sommer, der er det løn. Jeg kommer og stanser, før vi skal på vej, efter penge til skat og terminer og skidt, og en gylden ring til dig. Ja, livet er dejligt, hvad siger du, Ellen? En bukkende rejs jer som en. I morgen før hanen har dalet, min ven, så danser jeg Østersøvalsen igen. Så runder jeg månen derude og sender en hilsen til dig. Ej, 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 3/4 takt mod din rulle. Digge, dagge, dagge, digge, dagge, digge, dag. Og nu skal nyr aller grund, det er vist bank. Ja, livet på bølgen er lykke og kvæl. Måske går man ud til en styr på
hold, så man ikke skulle ønske sin værste rival. Men Ellen forstod, der er to i min tanke, og lå mig om søst, hun bliver ikke jaloux. Søen der lopper, så sødt du dog smiler, jeg elsker jer begge så god. To øjne så skælske for tryllende Ellen, du har mig så helt i din magt. For Amor den strik, han er ude på jagt, og natten er fuld af træflig og dels takt. Men Ellen, hvor er dine tanker? Nej, hvor dit hjerte dog slår, ej, ej, ej. Det banker og banker og banker. Digge, dagge, dagge, digge, dagge, digge, dig. Tak for sangen. Tak for musikken. Jeg håber, at Henning selv også ville have været glad for at høre Østersøvalsen her. Han står jo en lille figur her. Henning Køje med harmonikaen. Ja. Henning havde sin helt egen måde at spille harmonika på, og det, den kan vi ikke efter, og jeg prøver heller ikke efter den, men altså, jeg selvfølgelig er inspireret af den måde, han spillede på. Ja. Han havde sin helt egen måde at. Kan du fortælle, hvad gjorde hans måde specielt? Jamen, det var meget, meget let, og helt klart en blanding mellem noget fransk inspireret og noget svensk inspireret, men som han komponerede i en meget, meget, på en meget, meget flot måde. Ja. Så det var helt, helt tydeligt, når man altså, hørte. Henning var jo meget inspireret af Musset, ja. Den franske Musset, og øvede derhjemme. Så det er helt rigtigt set. Men den lille statuette ja, skulle vi lige vende tilbage til. Vi vender lige tilbage til den. Ja. Den er lavet af en dame, der hed Kudielka, og hun var ansat ude på Hjorts Keramikfabrik, men hun opholdt sig på Christiansø og holdt til op hos Tryde i Bella Vista. Og det er der, hun har modelleret Henning. Og den er meget fin, synes jeg. Jeg synes, den er meget levende, og det ligner ham. Ja. Det synes jeg er helt utroligt. Og der er også sådan musik i måden, han står på her. Ja, det var lige præcis, som han faktisk stod. Og den er nemlig meget fin fra ryggen. Ja. Det er meget godt set. Her har han sådan en kasket på. Senere, der kendte vi ham jo, vi der har mødt ham. Ja. Der havde han altid den der sådan typiske Christiansø-hue. Ja, det er en Nørresandshue. Ja. En Nørresandshue. Og den blev lavet af en ældre dame, der boede her på Nørresand. Okay. Ja. Men jeg har bare aldrig set nogen i Gudhjem med den, men hvorimod med det op, fordi jeg kom så meget, fordi på Christiansø, der havde de jo også de to brødre, som... Puff fik den også. Og hans bror. Og jeg lærte at lave den der herude hos den ældre dame her. Men den der lille statuette, den er jeg altså også bare rigtig glad for. Ja. Og det var jo netop, altså Henning gik med sådan en møsse der i sine yngre dage. Så nævnte du Tryde. Han spillede en vigtig rolle for Henning at komme i gang med at lave musik. Og... Ja, altså Tryde boede jo i Bella Vista. Og jeg tror, han overtog Bella Vista i 1922 efter Stefan Nyland, der boede nabo til det her hus i Nylandshytten. Han flyttede til Christiansø i 1909. Men Tryde logerede i Bella Vista, og der oprettede han sådan set et slags vandrehjem. Og det vandrehjem, det blev oftest besøgt af kunstnere og idrætsudøvere. Okay. En meget sjov kombination. Der er både boksere og svømmere sammen med kunstnere, som kom til Christiansø. Og mange eller nogle af de kunstnere, dem traf han i Frankrig, fordi han var fremmedfører på Louvre. Og så nogen som Magnus og Dominique har i virkeligheden truffet hinanden, altså op hos Tryde, var mit indtryk i hvert fald. Så, og der var han jo også Tryde under krigen, og der havde man jo ikke så meget mulighed for at rejse ud i verden, så der var han hjemme. Han var ellers nærmest sådan en globetrotter, sådan en type, som roede Østersøen rundt, for eksempel. Men han holdt altså til på øen under krigen. Og der samlede han så øboerne. Nogen kom i Bella Vista for at sidde model, andre kom, fordi de gerne ville tegne. Og der underviste han i tegninger. Der har Henning været med. Jeg har en masse tegninger liggende fra den tid hos Tryde. Men mens de sad og tegnede, så havde han en grammofon med de her, sådan en stor trakt, sådan en, der skulle trækkes op, I ved. Og det gjorde de så på skift.
Men de plader, som de hørte der, det var nogle plader, som Tryde havde bragt hjem fra Sverige, fordi han jo havde roet rundt der. Og det var jo Taube, blandt andet. Fritz, du spiller jo på månen og spiller sammen med nogle af de andre Christiansø-spillemænd. Hvad spiller I af Henning Køjes viser? Hvad er fast på repertoireet? Ikke så meget. Altså, der er faktisk ikke så mange, der har så meget Henning Køje på repertoireet. Jeg tror sådan, at en eller anden grund er, at man har holdt igen, så at sige, det er hende, der kan det her, og vi andre må nok levere. Jeg ved ikke hvorfor, fordi altså, der er jo i den grad sådan nogle, så burde det være, at jeg spillet meget mere, end de er blevet. Jeg spiller i Østersøvalsen en gang. Østersøvalsen og Styrum Hjertekær, og så Ud på flisen, Karolina bliver også spillet, men ikke ofte, og ikke er ret mange. Der er som sagt 20 viser på her, og det var de 20, du fandt frem, Grete, med tilhørende musik. Og dem brugte I faktisk, altså I brugte faktisk alle dem, som Grete fandt frem. Ja. Det vil sige, jeg havde faktisk fundet en, som det er rigtigt. som er en lejlighedsvise, som Henrik, hvad hedder Henning, ikke har skrevet melodien til. Det er ude på den lysegrønne ø. På den lysegrønne ø, ved at leve, ved at dø. Det er en fantastisk morsom tekst, som jeg faldt over, og så vil jeg sige, den kunne altså også være sjovere med, fordi den er så morsom i teksten. Og Grete har så fundet den, også i sin gæmmer. Ja, den lå sammen med lejlighedsviserne. Så den er også med her, og med hans sjove tekst. Så der er en af de 20, som Henning ikke har lavet musikken til, men har til gengæld lavet fantastisk morsom tekst til. Jeg er så meget forelsket i Markers vals. Og den kunne jeg altså godt tænke mig, kunne I ikke sådan... lærer jeg den, så vi kunne danse til den på morgenen? Den er så smuk. Altså, det er, den er så også, altså, Eva Taube inspireret. Så, så det kunne lige skrive, at Eva Taube har lavet den, men altså, det er ikke plagiat overhovedet på nogen som helst måde. Men det er jo Nicoline, der synger den her. Det er Nicoline, Og hun synger den også meget fint, synes jeg. Vi kunne godt lige høre, bare det sidste vers. Sætter vi lige den på. Drev sønnen min over mark og sø, og bland Vilhelms toner med duften af hø. En junikolaj over klipper og skær, driv ud på din midsommerfærd. Og hils Kalle Scheven og Rudolf, du ved, de danser nok også derude et sted, hvor morgen som guld og kamin over havbrusets ultramarin. Tiden er ved at løbe, men vi er jo slet ikke færdige med at tale om den nye udgivelse, og vi skal jo også høre en sang mere eller to. Så jeg synes, at vi skal lave et program her, simpelthen. Nu er vi samlet, ikke? Så jeg vil gerne sige tak til vores seere, fordi I har fulgt med. Og det har jo været en helt speciel udgave her med både sang og bog og CD. Og vi vender tilbage igen i næste uge med anden del af det her program. Og den her fine udgivelse, som hedder 20 viser af Henning Køje, hvor CD'en ligger bag i, den er jo i handel nu, at man kan få den rundt omkring i Jyns boghandler og udvalgte butikker. Og det er vigtigt at fortælle, at det overskud, der kommer fra den, fordi alle har jo arbejdet gratis, så det overskud, der kommer, det går til musikundervisning for børnene på Christiansø. Så støt musikundervisningen på øen, og køb den her og få en fantastisk oplevelse. På gensyn.